Okay, Fuld fire. vi starter lige med wingman. Fuld round her. Kom nu lidt. Vi starter med wingman, starter med prim efter. Bro. Right. Okay, lad os lige få 9 milliarder subscribers så. Bro, kan vi have 9 millioner subs inden næste måned? Let's go! Shake and rates. Bro, jeg skal have min weekly care package. Den har jeg allerede haft, tror jeg. Jo, den får jeg om 4 dage, bro. Jeg fik den i kort, eller frokost, tror jeg. Bro, jeg skal have det der XP der. Ja! Bro, har du nogensinde hørt dem her? Hvorfor? Vent lige. Dem her, de her to. Den her. Bro, din mix stinker ost. Bro, jeg er ikke fedt skid, bro. Din mix er lort. Bro, jeg bor på et mejeri. Fuck. Er det dårligt, eller hvad? Rimelig lort. Rimelig lort. Det er ikke. Men jeg want to blive dem begge to, fordi jeg bare... Ja, bro, han lort. Jeg havde med crusher lige den også, eller hvad? Fuck stort det der, bro. Good luck, have fun, bro. Du skal lige keep the positive mentality going, bro. Ja, jeg går short, du går lang. Let's show them who we boy. are. Shut your ass up. Ja, de flasher i hvert fald short her, bro. Ja, der kommer ikke nogen package her, bro. Nej, det er short. Prøv at kigge Apples måske. Jeg svær, det er min dag i dag, bro. Jeg kukker i dag. Svær. Bro, så skal du bare begynde at sige tak Gud for denne lyse morgen. Jeg går lang. Tak Gud. Lad mig komme bag mig. Hold til lidt. Altså, hvad er det der for noget? I like to move it. Han har overværdi og sådan. Det kan vinde. Ja, han lå, kom nu lidt. Han er død. Fuck, det var dårligt, det der. Jeg er lige begge to her. Windows. Ja, fuck, det var dårligt, det der. Windows G. Ja. Og så, hvor op indstillinger, eller hvad? Nej. Hvad mener du? Hvad fuck er det inde på? Eller lige bare til. Hallo? Hold det det der. Bro, kom ud, vi spiller videre. Bare spil. Vi gør det efter. Ja, bro, hvad skal du lige for de med... Gangbang om op, bro. 2 bullets, 1 shot. Var det begge to der? Ja. Alright. De er på side eller hvad? Kom nu lidt i væksten. Bro, har du egentlig... Jeg tror, de er begge to sådan... Jeg tror, de er begge sådan dyre mennesker på sætter profilbilleder, bro. Det der. De kommer fra Polen derinde. Bro, han har 42 timer i spiller, man. What the hell? What the hell, okay, det skal jeg så sige. What the hell? Det der no-go. Bro, de der goggles på dig, de ligger meget fresh. Flash short. Ja, det kommer ikke noget. Nej, kom med der. What the f***, hvad lavede han der, bro? Han sidder bare lige foran mig. Det er mit 5 tilbage her. I want to move. Go. Deploying flashbang. Kunne det godt komme? Ja, jeg har blackout med her. Bare kom. Ja, bare hold apps. Hvorfor kan jeg ikke spille en flash her? Tak. Er de ude, eller hvad? Holy sh... Makalus. Det er da jo faktisk. Det er lidt klip. Right. Can't stop thinking of you. Ja, det er godt subscribe til kanalen, guys. Come on, chop. Grenade out. Flashbang.
flashbang. Ja, der kommer. Crazy ass smoke, de smed. De har set mig. De har ikke set mig. Er de begge så over ved dig, eller? Jeg ved ikke. Throwing flashbang. Der er en her, der er en her, der er en her. Grenade Han er død, out. han er død. Han er ikke der. Ja, bro, ham der, han fik en nade lige i smasken. Ej, fuck, jeg er dårlig. Han kommer short. Bro, hvad laver Miguel? Men han gik tilbage. Jeg tror måske, han gik tilbage. Right on. Come on now. Get down on it. Get down on Godt it. det var bare lige så. De skulle bare lige lægge ved siden af hinanden. How you really wanna do it if you really wanna shake it dance? Stop We're standing. out of here. Åh, det var... Står der og blokker mig. Det er også Throwing flashbang. Throwing a grenade. flot. Flashbang. Altså, hvordan ved han, jeg står herinde? Ja, short. Han har echo. Han går lang. Går hold lang. Han går short igen. Han går apps. Hvad fuck sker der på henne? Han går apps. Bare hold apps derfra. Nu råber det. Der, nu gør du. Bare hold apps på der, hvor du står. Vent. What the play her? Kan ikke gøre noget. We took the piss out of them. Okay, nice. Kom med det. God heller ikke, god heller ikke. Flex on the haters. Ja, okay, bare det. Now is the time. Hvor står jeg altid AWP'en, bro? Det er sådan lidt... Fordi du... Den PC, bro. Ja, bro, ja. Nej, jeg smoker short, og så går vi lang, bro. Okay. Semi-automatic. We kill them, and then we go. Det går godt lang, bro. Sæt det til. What the hell? What the... What the... Lige da det pikkede, der blev jeg bare rundt til herbede. Nå, okay. Ja, Det gør vi ikke igen, når der er, bro. eller det... This is what I have been working for. Ham der er short, bro. Oh my god, bro. Jeg ramte ham på 90. Ej, vi er dårlige, bro. Vi skal ikke tabe den her, seriøst. Ej, bro, vi er sådan... Han har 42 timer, ham her, bro. Vi bliver humiliated, eller hvad det hedder. Okay, nu smoker jeg langt, og så short. Der er kun en short, og han er ikke ramt. Åh, jeg troede lige, der var en, bro. Kommer der en? Nej, det er short. Ja, han er push. En lang. Sidste eller lang, havde det der. Synes. Ah, okay, ikke så synes jeg det. Ja, det er faktisk fedt nok. Ja, vi smukker bare begge sider af. Fanden kan vi så hen, bro? We will make them regret. Okay, fedt, så smukker jeg bare begge to. Smukker jeg bare begge to short. Okay, jeg gør den her. Der står der ved den her tuk-tuk. Ja, bro, jeg blev lige humiliated. Humiliated. Ja, bro, han står lige nede. Fuck, jeg er dårlig seriøst. Han står lige nede for dig. Ej, bro, vi er dårlige seriøst. Vi kan ikke tabe den her. Nej, det kan vi virkelig ikke. Ej, vi Det siger to. er simpelthen var pinligt på vores første video, bro. Egentlig fedt. Rimelig meget pinligt. Hvad fuck laver den her kylling der? Han er en jøde. Han er jøde. Nå. Slapper lige af. Der er en short i hvert fald. Okay. Sidste side, tror jeg. Der er en side, han side. Jeg kommer langt. Det var en expected og unexpected. Eller en unexpected og expected. Nej, jeg tror han vil godt. Jeg tror han ved, hvor jeg er han. What the? Really? Hvad? Ej, slap af, bro. Du kan skyde igennem det der. Det er ikke til her, bro. Hvorfor dør jeg faktisk her? Hvad sker der? Jeg er nervøs, åbenbart. Det er virkelig, hvad sker her? Så faktisk en gæld. Swept away, I'm stoned. Du har skyde bare igennem det bare lige. Oh
Oh my days, hvor jeg på 80, jeg synes lort. Det er vildt lort. Bro, vi skal ikke tabe den her, bro. Okay, bare tage... Hvis jeg smukker short, og så pusher jeg bare langt, bro. Eller jeg pusher langt, jeg ved ikke, hvad du gør. Ja, så nader vi bare lidt langt. Fordi der kommer altid en anden. Bare vent til du kører. Wow. Jeg fik et chok, mand. Kom nu lidt. Oh my god. Det var også dårligt. Inden en runde. Okay, skal jeg smukke langt nu, eller? We must work together. Ja, det gør jeg bare. Throw the flashback. Ej, det er sygt crazy. En pind, eller en close bed i hvert fald. Han pind er low. Side død. Sit the pit, han er bare pusher, bro. Eller han er ikke under, tror jeg. Men han er lige under dernede. Han er low. Du hører ham der. Ja, jeg kan spille. We will Om nu lidt! Okay. Bro, bare det sådan... Hvordan... Det var ikke den første, men bestemt ikke den sidste. Så husk at like og subscribe. Og moin!